Hej, jeg er Signe Eriksen fra Skaberlyst. Det her det er fredagsvideoen. Det her jeg om fredagen lige viser dig et lille tip til syning eller tilskæring. Så hvis du har tid til at sy i weekenden, så har du lidt at arbejde med. I dag der skal vi lege lidt med blusen, der hænger heromme bag ved mig. Det er blusen fra lektion 6 i onlinekurset Kom godt i gang med at sy. Og den har jeg arbejdet videre med og lavet til den bluse, jeg har på. Så jeg har lavet halsen rund, og så har jeg syet hernede foran, der har jeg syet nogle små biser, nogle små lag, der ligger her, og det kan være svært at se her på videoen. Men de ligger her og giver sådan en lille 3D-effekt og giver sådan en lille feminin detalje til blusen. Hvis du syr det i et printet stykke stof, som jeg har gjort her, så falder det lidt mere ind og giver bare sådan lidt noget struktur. Og hvis du syr det i et stykke ensfarvet stof, så vil de stå mere frem og fungere mere som en detalje, hvor det ligesom er dem, der er detaljen. Men fremgangsmåden i, hvordan du laver dem og hvordan du ændrer det her mønster med V-hals til den her med rundhals, det er det, jeg vil vise dig i videoen her. Så den detalje, vi skal lave her, det er de her biser, som er de her små lag, der ligger her i foran på blusen. Og det er sådan nogle helt små lag, der er syet udvendigt, så de ligger her, og i bunden af dem hernede, der stopper de bare. Så det er ikke ligesom et indsnit, der svinger ud. Syningen stopper simpelthen bare, og så får lægget lov til ligesom at ligge og folde sig, som det nu vil. Og så fætter det ud i ingenting og kommer til at give lidt hvide her ned midt i blusen, men den her fine detalje op i halsen. Så vi skal have konstrueret de her små læg ind i mønsteret. Og du kan se her, at jeg har lavet den midt for at være længst, og så har jeg kortet dem af, så det kommer til at give sådan en spids, en pil, der peger nedad her. Og det synes jeg bløder det lidt op, i stedet for at have sådan en hård linje, hvor de alle sammen er lige lange, så giver det sådan lidt mere feminin effekt, at de ikke stopper det samme sted. Men det er de her små læg, vi skal have tegnet ind på vores mønster. Og her der har jeg tegnet forstykket af blusen op på et stykke mønsterpapir, hvor jeg så har lavet der være noget plads her på ydersiden, så jeg har lidt at tegne på. Det er ikke fordi, vi skal så meget forbi midt for her til at starte med, men det er meget rart lige at have lidt papir at tegne på. Og først så har jeg lavet blusen om til en lidt mere rund hals, og det gør vi lige til at starte med her. Så den har jo en V-hals i mønstret, som den er her. Men det, jeg har gjort, det er, at jeg har forhøjet den med 6 cm her midt for. Og så har jeg vinklet det ud, så den lige starter rigtigt. Og så har jeg faktisk også på den her taget 1,5 cm af på skulderen. Og det skal du også gøre på bagstykket. Og så skal du have lavet den nye halsudskæring, som har sådan en runding. Så du forbinder de her to punkter, den på skulderen og hernede midt for. Og hvis ikke du lige gør det i fri hånd, så kan det være, at du kan få en kurvelineal til at give mening her. Bare husk, det er vigtigt, at den er vinkelret hernede, og så er det ikke sikkert, at linealen kan tage det hele. Men så kan du tage noget af det, og så få tegnet resten med fri hånd, eller få flyttet linealen lidt. Og så har vi vores halsudskæring, som runder her. Og det næste, vi så skal, det er, at vi skal have tegnet ind til biserne her. Og jeg vil have den første til at ligge midt for, så det er den første markering. Og så vil jeg have dem til at ligge med 1 cm mellemrum. Så i virkeligheden er det, jeg gør, det er at lægge den lange lineal på. Og så få tegnet nogle linjer her hele vejen ned igennem blusen med 1 cm imellem. Og jeg laver 3 linjer, så kommer jeg til at få en bise her i midten, og så 3 på hver side, både på den ene side og på den anden side midt for. Og den, der er her midt for, det er den længste, og den har jeg lavet 17,5 cm. Og så har jeg lavet dem 3 cm kortere for hver her. Så den næste er 14,5, og så er den 11,5, og den sidste er 8,5. Så det er længden på dem, Der bliver markeret her, og det er altså, hvor langt de her læg, de skal syes ned. Og når du har markeret det ind, så skal vi faktisk have fat i et nyt stykke mønsterpapir og have tegnet det her af igen, hvor vi så flytter mønsterpapiret, så vi får lagt noget ekstra plads ind til de her små læg.
Så det jeg har gjort nu, det er, at jeg har taget et nyt stykke mønsterpapir og lagt ovenpå, og så har jeg kopieret faktisk hele vejen rundt om mønstret, uden at kopiere det her, de her linjer ned foran. Men halsen er kopieret, og ja, yderkanten og indsnittet og taljer og bund selvfølgelig. Og så skal vi have bygget de her biser ind, og vi starter med det, med den bise, det læg, der skal ligge allerinderst her. Og simpelthen tegner den linje, vi har markeret, at der skal den være. Så vil jeg gerne have hver af de her små læg til at være en halv centimeter. Så jeg lægger linealen på her, og simpelthen skubber de her en halv centimeter. Så vi får det tegnet ind der. Og så flytter jeg mønsterpapiret, sådan så den nye linje, jeg har tegnet, kommer til at være oppe i den oprindelige linje. Og derfor er det en god idé, at du har tegnet resten af mønstret med, fordi så kan du nemlig bruge din taljelinje hernede som en tjeklinje, så den må ikke flytte sig, så der bliver afstand og forskel hernede. Den skal fuldstændig parallelt glide ud, indtil du har den her halve centimeters afstand imellem de her to linjer. Så kan du lige sætte mønstervægten på igen, og så kan det være en god idé lige at markere her, hvor det her læg, det skulle syes til. Så kan vi tegne den næste linje på. Og du tegner dem hele vejen ned til bunden. Det fik jeg ikke gjort med den der. Så bliver det det næste lille læg, vi ligger her. Får tegnet linjen, og så får tegnet en linje fuldstændig parallel med, bare en halv centimeter længere ud på papiret. Så vi får tegnet lægget på her. Og igen hele vejen ned. Og så kan vi flytte det. Så have mønstervægten på, når du tegner, og så flyt den selvfølgelig, når du skal rykke med papiret her. Så du får den næste bise tegnet ind her. Og vi kan markere højden af det læg også, eller den lille bise her. Sådan. Og så tegner vi den næste linje. Og skubber den en halv centimeter. Og flytter papiret. Sådan så den nye linje, du tegnede, den her linje kommer til at ligge oven i den oprindelige fra papiret her nedenunder. Så får du nemlig flyttet de her halve centimeter ind, uden at skubbe med noget sådan ellers på mønstret. Og du slipper for at klippe klistre. Alternativt, så kan du jo klippe alle de her linjer fra delen nedenunder, få dem klippet op og flyttet dem, så du lagde en halv centimeter ind, men så skulle du klippe klister en hel del, og det vil være mere vanskeligt at gøre så præcist, som du kan det her, når du bruger linealen til at tegne linjerne ind. Så havde vi vores midt for her. Og her midt for, der vil vi også gerne have en bise, men her vil vi også gerne kunne klippe mønsterdelen til fold. Så vi skal kun have en halv centimeter i alt. Så det betyder, at vi skal lægge 2,5 mm til. Og det kan du altså fint, hvis du har en lineal, der har de her millimeter markeringer, så kan du se det her på de her og følge med og få den lagt rigtigt. Og så få tegnet de her 2,5 mm på, som så bliver til en halv centimeter, når du klipper mønsterdelen. Og den bliver syet hernede til. Og så har du faktisk din mønsterdel her. Og så kan du lige tjekke op på halsen heroppe. Det hele skal simpelthen bare stadigvæk være vinkelret på midt for. Det er derfor, jeg har lavet den her hjælpelinje lidt længere, fordi så kan vi hele tiden følge med i, at det er vinkelret. Så går den runde hals ned og lige kommer lidt ind i den første bise her, men det går fint. Bare du ved, at de andre her, at det bliver flyttet fuldstændig parallelt, så er det til at styre også, når du skal til at sy det.
Så det var egentlig mønsterdelen. Så kan du skrive midt for fold her. Midt for, den ligger jo her. Og foldelinjen, den ligger helt herude. Og så kan du lægge sømmer om til, hvis du gør det på mønsterdelen og får det klippet ud, og så får det klippet i stof. Og så skal vi have markeret og syet biserne her i stoffet. Hvis du tegner sømmer om på din mønsterdel, så kan du lige lade linjerne her fra biserne fortsætte op, eller i hvert fald lige markere dem ude i kanten af sømrummet. Fordi så kan du nemlig bruge dem til at klippe hak. Og så kan du klippe hak i din halsudskæring, så du ved præcis, hvor de her små læg de skal starte. Og det kan være en god idé at gøre, fordi hakene her de forsvinder ikke igen. De ligger her meget præcist. Så det er måden at markere det på heroppe i halsudskæringen. Men så skal vi også have markeret lægene hernede, eller bisen hernede, hvor de skal syes til. Og der kan du gøre det, du sætter en nål ned i sylinjen, der hvor den er i den ene side, og så tager nålen op, hvor den er i den anden side. Så nålen lige ligger igennem stoffet her. Og hvis vi gør det på alle lægene her, så vi har markeret på hver side af lægget her, hvor det går ned, og, eller hvad hedder det, ja, hvor den skal stoppe både i den ene side og den anden side. Så kan vi vende stoffet om. Og her i den midt for, der har jeg bare sat nålen igennem, fordi den ligger til fold. Og så kan du tegne på dit stof, hvis du har en tus eller et kridt, der kan markere det her. Simpelthen få tegnet ind, hvor nålen går igennem stoflaget. Og så kan du få det markeret ret præcist. Og så skal vi også have det markeret på den anden side, fordi vi skal jo have syet de her små læg på begge sider af midt for. Og der kan du gøre det, at du vipper papiret tilbage her. Og så kan du se, hvor nålen går på begge steder, få det markeret, og så gå videre til den næste. Og her kan man faktisk også se linjerne igennem mønsterpapiret. Så selv hvis du ikke kan komme helt ned og se nålene, så kan du godt se, hvor dine streger fra mønsterpapiret her, de går ned og skal syes til. Og her går nålen igennem. Og så har vi det markeret. Så skal du selvfølgelig også markere dit indsnit, det gør jeg ikke i den her. Og biserne her, de skal jo syes på retsiden, så her der har jeg så valgt at klippe med retten ud, sådan så stoffet vender med retten ud. Hvis du nu har klippet ret mod ret, og skal have de her markeringer ført igennem til retsiden, hvis nu du har tegnet på vrangen, så kan du enten gøre det ved at sætte nålen igennem og tegne, eller også så kan du give det en lille rig markering. Og det kan jeg lige prøve at vise dig. Så kan du simpelthen lige rig lægget her. Så det lige får et par sting. Og det kan du også gøre, hvis ikke du sådan kan se, hvis ikke du kan komme til at tegne, så du kan se kridt eller de her forsvindingstusser på stoffet, så kan du markere og så med nålene, og så få ridet præcis i de punkter. Inden du så tager nålene ud igen. Og så har vi fået markeringerne om her på den anden side. Og gør den sådan. Og så starter du udefra, så du har din markering hernede, og heroppe i halsen, der har du din hak. Så du ved, du skal have... Jeg vender den lige om her. Du ved, du skal have nålen igennem her i hakket i hver side af de her rimarkeringer, eller hvis du kan se dine tegnede markeringer. Og så ved du, at heroppe, der har du to hak her, der ligger med en halv centimeter imellem. Og dem skal vi have til at passe sammen, så når vi folder det her, så skal de to hak ligge over for hinanden. Og det er jo ikke ret meget. Det bliver jo en fold på 2,5 mm her. Så det bliver ikke ret meget. Og det du så skal på symaskinen, kan jeg lige prøve at rige det her, det er, at du skal sy heroppe fra
dine markeringer. Ja, og du må se, hvad din symaskine bedst kan, om den helst vil starte oppe i kanten, eller om den hellere vil starte hernede på stoffet. Det kan godt være, at nogle symaskiner hellere vil have lidt mere stof at starte i. Og så kan det være, at du skal starte inde på stoffet og sy ud til kanten. Og så skal du simpelthen bare have syet på din maskine. En fin stikning her. Fordi så får vi fjernet alt det ekstra vide, vi lagde ind i mønstret. Der har vi jo lagt det her ekstra ind midt for. Og det er så det, vi syr væk igen nu, for at halsudskæringen kommer til at passe. Det gør den nemlig ikke ellers. Så du syr ned til her, hvor du så hæfter. For at få den her forskel på, hvor lange de her forskellige biser de er. Og så gør du det med dem alle sammen. Og den her stikning, den laver du på symaskinen. Med alle de her små bitte læg. Og så kommer de til at ligge her. Som de gør på blusen her. Og så syr du halsudskæringen på tværs af dem, og der kommer de til at ligge som små bitte læg heroppe i halsudskæringen. Men til bluserne som den her, der vil du vælge stof, der er så blødt, at det gør ingenting. At det bliver ikke sådan stort og voldsomt og klumpet. Her der har jeg vendt halsudskæringen med et skråbånd, og så ligger det så rigtig fint her. Og du presser selvfølgelig din halsudskæring, men du behøver ikke at presse lægene hernede. Så i syningen ligger de så til enten den ene side eller den anden side, og det kan du styre. Men hernede, der lader du dem bare stå, så de faktisk står op. Og det kan du næsten bedre fornemme i den her, hvordan det her lille læg, det strutter ud. Og det giver sådan en 3D-effekt til tøjet, som er rigtig fin. Og så kommer de til at ligge her ned midt for i din bluse. Så det var det, jeg havde til dig i dag. Hvis du ikke har prøvet det her før, og er lidt nervøs for, hvordan det nu kommer til at gå, så klip sådan en lille prøve her, hvor det bare er det øverste af blusen, du klipper ud, og sy biserne i det, ligesom jeg har gjort her på videoen, hvor jeg har vist dig det. Og så simpelthen sy dem i en prøve, en rest af stoffet, før du begynder at sy i dit rigtige forstykke. Og ellers så sy forstykket først og lave biserne til at starte med, fordi så kan du lave dem om. Hvis ikke de lykkes, så slipper du for at ødelægge en ellers færdig bluse. Og ja, hop ud i det, både med at lave om på mønstrene fra online-kurset og ændre halsudskæringerne, så du får endnu mere ud af de mønstre, du har med i kurset, men også at tilføje de her små detaljer, som for eksempel at tilføje et par biser til forstykket. Så god fornøjelse med det. Vi ses igen i næste fredagsvideo.